Det var nu alligevel en umålig behagelig aften. Umålig? Ja, jeg tror aldrig, vi spillet så farfuldt. Nej, der var bare én ting, der var kedeligt. Det var, at du sad og spillede den toppe høne, mens vi andre vi var midt i skummervalsen. Jeg kan ikke forstå, hvordan du opdagede det, for vi kom jo næsten ind på samme tid. Hvordan er du går og fumler i? Ja, det er jo tredje gang, du lige var taget hårene. Det er også et tosset instrument. Man slæver sig ihjel. Jeg har også alvorligt tænkt på at gå over til harpe. Er det rigtig klog? Harpe? Ja, mundharpe. Nå. Ja, det fandt med de svæl herfor. Ja. Er de for langt fra hinanden, eller også min ben blevet for kort? Ja, det er meget nemt. Du skal bare gå, ligesom at du gik op ad en trappe. Sådan. Ja, hvis det der det er en trappe, så ligger gelænderen sgu for langt nede her. Nej, vi må have en opsang. Søster, nu skal du ud og sejle, nu skal du dig i havet spejle, nu skal du ud i boen, den blå, den med den røde lanterne på. Hvor er jeg ked af, at jeg skal rejse? Ja, havde du bare vidst. Det er også din skyld. Der gik alt for mange dage uden dig. Omforladt. Du sagde før, jeg ikke måtte fortælle noget om, at vi havde forlovet os. Hvorfor må jeg ikke det? Der er ingen, der så kommer og siger, at jeg tager det for pengene. Det er der ingen, der vil sige. Du kender da både far, mor og far. Og netop fordi de er så helt igennem storartede mennesker, så vil jeg ikke binde til mig, før jeg kan forsørge dig. Det er vi enige om, ikke? Jo. Vi venter med at fortælle det, til jeg kommer hjem igen til jul, ikke? Ja. Det er også dejligt. Der er ingen, der ved det mindste om det. Det er noget, vi har helt for os selv.